Det har vi. Niklas Bentner. Leon Andreasen. Ja, hvorfor ikke? Leon Andreasen, den brækker lige en gang i luften og skyder fuldstændig i Slihidi i Albaniens mål. Leon Andreasen og Danmark foran. Endelig, der gik en halv time. Scoret mod svenskerne i den famøse 3-3-kamp her i parken. Og nu er altså mål nummer 2. Erstatningen for Per Koldrup. Ja, det er vel ikke det bedste mål, vi har set, men Jan, så er det meget, meget vigtigt. Som du selv siger, så brækker det lige luften der, tager den lige en helt anden retning. Men det er vi jo ligeglade med. Selvom det godt kan gå ind under kategorien drop. Ja, ved du hvad. Skal vi ikke bare tage den med? Det var i hvert fald noget, der lunede. Og løsner op, forhåbentlig, for det danske spil. Der bliver plads til Rommedal her. Den ligger godt. Den ligger rigtig godt. Værsgo. Søren Larsen. Et godt tilbud til Larsen. 11. landskampsmål. Landskamp nummer 15. Det er altså helt forrygende, men godt opspil. Rommedals aflevering ligger perfekt. Ja, det gjorde den også i lørdags, så det er et godt markerpar, vi har her. Fantastisk spillet af Rommedal, som er lidt heldig med at få den med. Der kigger op der, hvor er Søren Larsen. Han ved, at han skal spille den udenom forsvarsspilleren der. Og så Larsen over det lange hjørne. Det er en mand med selvtillid, og det kan godt blive til endnu mere i aften, det her. Godt set af Rommedal. Ligger perfekt. Og Larsen, han... Ja, det han ikke kan nå, det når han alligevel. Og den skal ikke have mere, den der Flemming. Det er det bestemt. Jeg synes, at Larsen har været et udtryk for, at hver gang han er ude og får skyde på mål, så gør han det. Vi har ikke set så meget til ham i anden heller dog, men jeg synes helt klart, at han er en spiller, som man kan se, at han har den selvtillid, som er så vigtig for en angriber. Og det er også det generelle billede, man får af de danske spillere, der er oppe og træner op i Helsingør. De har det godt sammen. Wow! Hvad er det for en keeper? Det er i hvert fald Christian Poulsen, der laver sit landskampsmål nummer 5. Og sikke en feriefest inde i buret der. Danmark på 3-0. Ja, det er ikke sikkert, at Hidi han får genvalg til næste kamp. Har været stærkt investeret i begge mål her. Nu scorer Christian Poulsen altså igen. Han er jo også begyndt at lave rigtig mange mål. Han skal have en bærepose med ud, den keeper der, hvis han skal... fange det der. Upsan. Og der kommer Poulsen. Tre på hovedet. To med fødderne. Det er, hvad han har præsteret i landskampsmål. Den nuværende kaptajn.